Vi skal nu lære, hvordan vi får gjort vores kort klar til at skrive ud eller til at sætte ind i en opgave. Det vil sige, at vi skal have puttet signaturer på og have gjort det færdigt. Det første vi gør, det er, at vi vælger at oprette en ny kortramme. Det gør vi heroppe. Eller et nyt layout hedder det. Og det layout, det kan vi bare kalde hvad som helst, men lad os kalde det verdenskort. Og jeg har så allerede et, der hedder verdenskort. Men når vi har gjort det, så kommer vi på et blankt papir her. Det har som standard A4. Så det er her, vi kan sætte vores kort ind. For at kunne sætte kortet ind på det her tomme papir, så trykker vi indsæt ny kortramme. Og så markerer vi ved at trække med musen, hvor stort vil vi have kortet. Og det vil vi gerne have sådan der. Og nu er vi næsten klar. Vi mangler jo bare lige at sætte signaturer ind, så vi skal tilføje en ny tegnforklaring. Og den kan vi så sætte ind her. Vi kan putte den rundt. Vi kan i princippet godt sætte den ind, så den er en del af kortet. Som det står her, men det er måske knap så pænt, så vi vil have den her ved siden af. Vi kan se, at der er nogle ting i tegnforklaringen, eller signaturforklaringen, som det egentlig hedder på dansk, som vi ikke er helt tilfreds med. For det første vil vi gerne have, det hedder signaturforklaring. Vi går herover og skriver signatur. Og det ændrer den så her. Så kan vi se, at det der World 30, det kommer af det net, jeg har lagt på. Og det er sådan set ikke nødvendigt, at det kommer på. Så vi kan gå herned, og så kan vi simpelthen sige minus til den, så vil den blive fjernet. Og det vi så kan se nu, det er, at der står et lille kryds her. Det betyder, at der er flere ting, den kan vise her. Og det som den så viser her, det er, hvilke signaturtekster skal den skrive. Og for det første overskriften her, børn med diarré, det vil jeg måske gerne have til at stå med stort. Så jeg trykker her på rediger-knappen, og så kan jeg så ændre det, så det kommer til at stå på den rigtige måde. Det kunne også være, at jeg ville skrive, hvilket årstal det var. Det er 2000. Men det næste er måske, at jeg godt vil have de der nuller fjernet. Så hvis jeg skal det, så skal jeg altså ind og for hver af dem fjerne dem manuelt her. Så kan I se, så bliver det så også fjernet der. Og her. Og den opdaterer altså med det samme. Så vi skal lige have fjernet de sidste her. Og sådan. Og på den sidste også. Sådan. Så begynder det at ligne noget. Vi kan lige sætte den ned, så den passer der. Lad os nu sige, at vi gerne vil have haft den ind på kortet. Og stå for eksempel her, hvor der er plads. Ja, det kan man jo fint gøre, og man kan også gøre det, at man kan gøre baggrunden for gennemsigtig. Og det kan man gøre her nede ved at trykke på ramme. Og der kan man så... Nej, det er ikke ramme, undskyld. Det er baggrund. Og hvis man krydser baggrund af, så vil den så ikke længere have nogen baggrund. Hvis man gerne vil have en baggrund, så kan man også skifte farve på den. Man kan gøre den blå eller et eller andet. Så det er tydeligt, hvad der er baggrund. Men som den står her, så bliver den en del af kortet. Men det kan være, at man synes, den er lidt for stor. Ja, så kan man jo enten gøre kortet lidt større, så vil den så automatisk komme til at passe bedre ind på kortet, eller også kan man gøre denne her mindre. Måden man gør den mindre på, det er ved at gå ind under fonte, og så kan man inde på dem her, for eksempel titelfonten, der kan man sige, at den skal i stedet for 16 kun være 12, så vil det ændre sig derovre, så vil det naturligt blive mindre. Der er en række ting, man kan gøre her. Men lad os nu sige, at vi er tilfredse med det, og vi vil gerne have det skrevet ud til en billedfil. Det gør vi heroppe på eksporter som billede, og vi prøver lige at gemme det her som en test. Og så vil det have gemt det nu, og vi kan lige prøve at se, om vi kan åbne det. Og jeg har rimelig meget på skrivebordet efterhånden, men det skulle gerne kunne åbnes.
Sådan der. Der har vi vores kort. Hvis vi hellere vil gemme det som pdf, så går vi tilbage, og så gemmer vi det her. Eksporterer som pdf, og så gør vi det på samme måde. God fornøjelse.